og rigtig hjertelig velkommen til Lokalavisen Sydkyst og Radio Sydkystens tværpolitiske valgshow her i Ishøj Centersal. Velkommen til publikum i salen til rart at se, der er kommet så mange. Her er det herligt. Og velkommen til vores politikere på scenen, som jeg vil vende tilbage til et øjeblik. Og velkommen til lytterne på Radio Sydkysten og til Ishøj Lokal-TV. Der sker rigtig noget her i Ishøj, og i aften skal vi snakke med valget. Men politikerne, ja, dem kender I jo næsten i forvejen. I har set dem meget ofte i aviser og elever lige. Men jeg vil godt have lov til at præsentere dem alligevel. Ebbe Sørensen, kommunisterne, velkommen. Poul Erik Christensen fra partiet Venstre, velkommen. Tak. Erik Mikkelsen fra... Jeg har en svenske, at huske det til jer. Fælleslisten mod fremadrettet. Nu husker jeg det. Fælleslisten mod fremadrettet. Skal du også få dig at høre igen, eller? Velkommen, Erik Mikkelsen. Niels Borg Pedersen fra Socialistisk Folkeparti, Benny Hansen fra Det Konservative, borgmester Per Balle fra Socialdemokratiet. Rikke Thorning-Schmidt fra De Radikale. Og Christian Nedergaard fra Fremskridtspartiet. Med mig på scenen her i aften, der har jeg Camilla. I må gerne sige penge på dansk, Camilla. Det kan man lyde. Camilla Engelmann Olsen. Og Camilla, du har været i Ishøj for nylig, ikke? Jo, det har jeg. Og hvorfor det? Jeg var med i en modelkonkurrence, som Sydkystens Lokalavis de havde arrangeret, og det gik jeg hen og vandt. Og det kan man jo godt forstå. Og det foregik her i Ishøj-centret, og der må vi så bare sige, at borgerne i Ishøj, det har en utrolig god smag med Camilla. Camilla, det er rart at se dig. Tak. Hvad skal der i øvrigt foregå her i aften? Jo, vi skal blandt andet have en quiz, og det foregår med politikerne. Vi skal have quiz, ja. Og vi skal have lodtrækning blandt publikum. Der er nogle flotte præmier, der er gavekort, og der er sandt også i rejse med 5.000 kroner. Og det er der en af jer, der skal vinde her i aften. Det er spændende at se, hvem det bliver. Vi skal selvfølgelig også have et vælgermøde på den gode gammeldags måde, og det vil sige, at politikerne vi skal have lov til at præsentere deres valgprogram. I skal have lov til at stille spørgsmål til politikerne, og det gør vi ved, at Camilla går ned ad trappen, kommer rundt til jer med mikrofonen, og så stiller I jeres spørgsmål til politikerne. Det finder vi alle sammen ud af. Omkring klokken 20:30, kvart i 9, der skal vi have en lille pause, og der kan man så købe øl og vand, eller en sandwich, men det vender vi tilbage til senere. Men allerførst, endnu en gang rigtig hjertelig velkommen til Lokalavisen Sydkystens valgshow. Svend Arns kvintet rydder talstærkt op her i aften. 5 mand høj minus 1 mand, det bliver en dame. 4 mand og en dame. Svend Arn, værsgo at præsentere dit orkester. Ja, det vil jeg gerne gøre. Vi har for det første på vores piano, der sidder Børge Nielsen fra Solrød. Og så har vi ved siden af, der sidder orkestrets ældste dame. Det er Bente, som spiller guitar. Og bag ved mig har jeg på gulvviolin, det er Thomas Mofeldt. Og så har vi på stikkerne herovre, det er Søren Erløv fra Køge. Og jeg hedder altså som sagt Svend Arns. Det er orkester, som vi ser ud. Og vi spiller i øjeblikket. Ej, fem giver vi jo med, så vi får dig med. Og jeg kan ikke lade Quizzen med politikerne om et lille øjeblik. Kan man godt klappe af. Vi spiller godt.
Det er jo sådan med politikerne, de ved en frygtelig masse ting, og især herop til kommunalvalget, der ved man rigtig mange ting, og de bliver citeret i aviser og radio og fjernsyn og alle steder. Og det er jo det, som det enkelte parti nu engang står for, at man bringer frem. Men vi synes her i aften, at vi godt lige vil teste politikerne lidt her om forhold i deres egen kommune. Så derfor så har vi et par spørgsmål. Og Camilla, kan du gå hen og give Ebbe Sørensen? Ebbe, du trækker et spørgsmål. Men du skal overhovedet ikke læse, hvad der står på det. Du skal bare trække et spørgsmål. Der er frit valg. Og så giver du Camilla det. Ja tak. Og så læser jeg det op. Ebbe Sørensen. Hvor høj er skorstenen på Ishøj varmeværk? Og du får ikke nogen valgmuligheder. Ja, op i luften. 45 meter. Hvad sagde du? 45 meter. Det er rigtigt. Det er forkert. Skorstenen er 75 meter. Og det er jeg sikker på, at Per Madsen kunne have svaret på. Vi har en regel her, der siger, at hvis du gætter rigtigt, så får du 5 bolcher. Når du gætter forkert, så får du 10. Så værsgo og tag 10 bolcher. Og kom dem ned i dit bolcheglas. Det er godt. Jamen, vi skal ikke bruge tiden med at hakke bolcherne løs i hvert fald. Jeg går hen til Poul Erik Christensen. Herre Christensen, træk et spørgsmål. Bare et enkelt. Ja, men så falder det. Tak for det. Poul Erik Christensen fra Venstre. Hvilken kirke er ældst? Ishøj eller Torslåne? Ja, det er jo ud fra Torslåne. Ja, så det, var, det er et rigtigt svar, og det er godt svaret. Hvor gammel er kirken i øvrigt? Ved du, hvornår den er bygget? Det var før jeg blev bygget. Rigtigt, det var cirka år 1200, eller det var år 1200. Så der er ingen tvivl, det var før du blev født. Erik Mikkelsen. Ja, jeg har den. Erik Mikkelsen, Fælleslisten mod Fremmedhad. Det kan jeg lære den. Hvor mange kilometer badestrand er der i Køge Bugt Strandpark i alt? Altså, der er rent eller forurenet? Nå, vi tager begge dele. Og så vidt jeg ved, så er der rent. Det var forkert. Der er kun 7. Men du var tæt på, det kan vi ikke sige andet. Men det kan være, du skal komme derned noget oftere. Der var ganske kønt dernede i øvrigt, ikke? Så der røg lige 10 bolcher ned i bolcheglasset. Her, Niels Borger. Niels Borger fra Socialistisk Folkeparti. Hør her. Ishøj har 5 folkeskoler. Ja! Det er rigtigt. Hvad for en er størst? I elevtal? Viborg. Ja, det er rigtigt. Hvor mange elever er der i øvrigt? 737 elever. Flot, du var tæt på. Vi må nok sige, at politikerne de følger meget godt med i, hvad der foregår i deres kommune. Hva? Benny Hansen, prøv du lykke en gang. Benny Hansen fra Konservative, det var et af de lange spørgsmål, du trak her. Ishøj Kommune har gennem nogle år gennemført en række markante kampagner over for borgerne. Hvilken husker du bedst, og hvad tror du gav mest omtale ud over kommunegrænsen? Det er vores trafikkampagne. Det er ikke rigtigt. Det var den fremragende kampagne, I kørte om AIDS. Den er blevet landskendt. Og så vidt jeg erindrer, så har I rejst land og rige rundt nogle elever her fra Ishøj Kommune og optrådt med den forestilling. Det ved du nu. Det vidste I godt, ikke? Herre borgmester Per Madsen. Det var godt, han ikke trak den med Ishøj skorstenen der. Den tror jeg nok, han kunne udenad. Herre Madsen, hvor mange egentlige kirker ligger i Ishøj Kommune?
egentlige kirker. Ja. Det er korrekt. Der ligger to kirker. Så du må nøjes med 5 bolcher. Og han så ikke engang forbavset ud. Grete Thorning-Schmidt, Radikale Venstre. Fint. Grete Thorning-Schmidt, hør nu efter. Det kan du det her, det ved jeg. Hvad er Ishøjs grundskyldspromille i 1990? Ja, det er rigtigt. Skulle den have været lavere eller højere? Christian Nedergaard, Fremskridtspartiet. Du tager det. Tak skal du have. Camilla, vi kommer da med nogle bolcher, hva'? Det går helt fint. Christian Schmidt. Kom igen, Christian Nedergaard. Undskyld. Hvad er den højeste springhøjde i Ishøj svømmehal? Så tænker vi på vipperne. 5 meter, det er helt korrekt. 5 bolcher. Det var sådan lidt lokal paratviden af vores politikere, de fremviste her. Det er rart, at de følger med. Det synes jeg, det er en god ting. Hvad med herr kapelmester Svend Arn? Kunne vi ikke få fyldt lokalet op med nogle noder? Lidt musik. Unoder. Glemmer det. Lad os høre, hvad I kan. Yes,
the dawning canvas sky, hanging over my swim swing. But it wouldn't be fake, really, if you'd be leading me without your love. It's a hunky-dunk parade without your love. It's a melody played in many a case. It's a bottle and a raining world, just as cold as it can be. But it wouldn't be fake, really, if you'd be leading me, if you'd be leading me. Det er sådan, at et vælgemøde, uden at der bliver snakket politik i varme toner, det skal der være til, det er klart. Og derfor så skal vi have nu 2 minutters præsentationsrunde fra hver af politikerne, der er mødt op her i aften. Og inden de kom overhovedet, så lavede vi en lodtrækning. Og den første, der får lov til at få 2 minutter, og de 2 minutter, det er meget skarpt, det er Ebbe Sørensen for kommunisterne. Ebbe Sørensen, jeg skal nok sige til, når du går i gang, vi skal lige have præsenteret dit parti. Det gør vi på en pæn måde med Camilla. Sådan. Indvandrerne udgør 10% af Ishøjs befolkning, men på kommunens budget udgør det kun 1,5%. Det siger en lille smule om, at ældre vil gøre indvandrerne til Ishøjs problem nummer 1. De overdriver en helt del. Vi synes hellere, at man skulle snakke om nogle af de virkelige problemer, om beskæftigelsen og om miljøet. Vi synes også, at man skulle snakke om demokratiet i Ishøj. Byrådet kunne blive meget bedre til at lytte til borgerne, og blive meget bedre til at inddrage borgerne i de beslutninger, der bliver truffet. Hvad er det for eksempel for en historie om, at kommunen pludselig har fået 10 millioner kroner? Var det ikke en idé at spørge borgerne, hvad de penge skal bruges til, i stedet for at alene afgøre det i byrådet? Eller når der skal laves forskellige ordninger med, at skraldet skal sorteres og affaldet skal i forskellige poser osv. Var det så ikke en idé at spørge dem, der skal gøre arbejdet, hvordan ordningerne skal arrangeres? I stedet for, at det kommer som diktater fra kommunen med, at der skal stå en skraldespand ind og en container der. Til sidst, så synes vi også, at vi skulle snakke om den gruppe unge, der er blevet for gamle til at gå i ungdomsklub, men som ikke er blevet så gamle, så de er blevet tunge i bagdelen, nemlig de 18-25-årige. De har hårdt brug for et sted at være i kommunen, og vi har et forslag til, at de skal have et hus. Og vi har også et forslag til, hvilket hus det kunne være. Og det håber jeg, at vi kommer ind på i debatten. Men forløbigt tak. Tak skal du have. Du havde 15 sekunder tilbage. Den næste, der skal frem på podiet her, det er Grete Thorning-Schmidt fra De Radikale Venstre. Får lov til at være nummer 2. Nu kommer Camilla. Og lad os se, hvad der står. Min sanden. B står for Radikale Venstre. Og vi kan stadig være en gruppe, der har nok sig selv, men som vi ikke opfatter, som vi finder.
kommunen har et ansvar for både at indhavne og vi kommer til at forstå hinanden, så vi kan lære mere sammen og få noget positivt ud af det. Her er kulturhus måske en bedre måde, med en stor betydning. 4 sekunder. For at forstå samarbejde med mange forskellige folkesgrupper, som er med i udgørelsen. Ben Madsen er en dygtig mand, der har været god for Ishøj, men det er ikke sundt for ham, at han bliver sat i byrådet. Den næste, som får 2 minutter, er Erik Mikkelsen fra Fælleslisten mod Fremmedhavet. Det er liste I. Erik Mikkelsen, ordet er dit de næste 2 minutter. Værsgo. Og vi føler hverken en begrænsning eller et snævert udgangspunkt at tale det, vi tager. Nemlig, at vi erkender, at en af de ting, som Israel er blevet kæmpet for på landkortet, det er den politik, der blev ført over for indvandrerne. Israels historie er ganske kort, er, at man inviterede indvandrere for cirka 16-17 år siden, fordi man ikke kunne få andre til at flytte herud. At man havde brug for indvandrerne af hensyn til kommunens økonomi. Historisk siden er det den, at der er blevet voldsom bolignød, og der er blevet økonomisk krise. Og at man i dag kan støde på, at folk rent faktisk bliver afvist til en lejlighed, med den begrundelse af kvoten for udlændinge opbrugt. Indvandrere herude ved jo udmærket godt, at de sidste 10-12 år især har været angreb og angreb på deres rettigheder og følt det voldsomt på deres krop. Det er en diskriminering, som har bredt sig til meget store dele af landet. Derfor er udgangspunktet overhovedet ikke snævert. De begrænsninger, der findes, eller de angreb, der i dag findes på reglerne om familiesammenføring, de kvoteordninger, man snakker om i store dele af landet nu, som er åbenlyse overgreb på elementære menneskerettigheder, det er nogen, som er søgt ud i Ishøj. Og når vi siger, at det ikke er store snævret, så skal det ses i den sammenhæng, at de angreb, der foregår på indvandrerne, i virkeligheden kun er et springbræt, en forberedelse til angreb på andre udsatte grupper. Når det kan, man kan komme glat igennem med, at man selvfølgelig skal tvinge indvandrere til at lære dansk, eller tage dagpengene, eller eventuelt bistandshjælp fra dem, hvis de ikke vil gå, læg mærke til, hvor hurtigt det er fuldt op af, at unge arbejdsløse nu, der kommer et lovforslag om, at unge arbejdsløse, også danskere, også hvide, eller hvad man nu skal kalde folk, at de er altså heller ikke står til rådighed, at man snæver det begreb ind. Det er derfor, vi siger, at angrebene på indvandrerne, den diskriminering, der foregår, er en forberedelse af nogle voldsomme angreb overhovedet på store dele af befolkningen, hvad enten det er arbejdsløse, hvis der ikke ændrer enige eller andre. Derfor er spørgsmålet om at vende sig mod racismen også et spørgsmål om at samle befolkningen bredt til modstand mod de overgreb, der havler ned over ryggen på dem. Og dermed udløb. Den næste taler er Benny Hansen fra Det Konservative Folkeparti, og det er liste C. Benny Hansen, du har 2 minutter. Værsgo. Der er en meget lille grund til at stemme konservativt den 21. og det er, at vi kan noget, som alle de andre ikke kan. Vi har nogle løsninger, som de andre forgæves prøver på at få iværksat, men de gør så rent vores tid efter, vi har foreslået det, og så prøver vi at tage til deres eget hjerte. Vores kandidater, det er nogen, der arbejder, både til daglig, men også når de er i byrådet. Det er medlemmer, der ikke er gået i stå. Det er folk, der kan deres job. Det er folk, der kan gøre noget for jer. Det er folk, der kan skabe udvikling i kommunen. Det er folk, der kan få mere og færre penge. Det er ualmindeligt let at gøre. Vi har en løsning, vi har fremmeldt i budgettet for en måned siden, og jeg kan gå i detaljer, når jeg kommer lidt senere. Vi vil have nytænkning i forvaltningen, bedre service. Vi vil have stop for yderligere tilvandring af indvandrere, for vi vil bruge vores ressourcer til jer indvandrere, der er her i salen i dag, og det er øvrigt i kommunen. Det kan vi ikke, hvis vi vælger som kul, hvis vi er tosskode og naive og lukker fuldstændig op, så vi overhovedet økonomisk og kulturelt kan magte det. Vi vil bruge vores penge til jer og stoppe for yderligere tilvækst. Vi vil have fleksible institutionsordninger. Vi vil lægge meget vægt på arbejdspladser, på økonomi i kommunen, og selvfølgelig gøre en del for miljø, strandrensning, bedre vand i kommunen og alle de andre ting, som I borgere har krav på, som I fortjener. Vi kan noget, som de andre ikke kan, og derfor så er det selvfølgelig konservativt, vi skal stemme på her til valget, for det bør I gøre, hvis I vil jeres eget bedste.
Jeg har ikke mere indledning, for de andre trænger mere til bemærkninger, end vi gør. Jeg skal nok komme tilbage, når vi har, når vi har spørgsmål, der siger. Ville Hansen, du manglede også kun 4 sekunder, så du er ved at være færdig. Den næste taler er Poul Erik Christensen fra partiet Venstre. Og det vil Camilla gerne vise os, tror jeg. Det er liste B. Tak. Venstre i Ishøj stiller op til kommunalvalget for at få indflydelse på den politik, der skal føres de næste 4 år. Vi har ikke været repræsenteret siden de sidste 70'erne. Men Venstres synspunkter om at større indflydelse for den enkelte på egen tilværelse vinder større og større plads i befolkningen. Vi er overbevist om, at vi nok skal komme ind i byrådet, og vi er blevet bestyrket i den tro på grund af flere positive tilkendegivelser. Vi skal bare have 200% flere stemmer, end vi havde sidst. Det er tegn for os på, at der er folk, som gerne ser Venstre i byrådet. Vi er måske ikke så trænet i byrådsarbejdet, som de etablerede medlemmer er. Men vi mener ikke, det gør noget. Fordi det er ofte sundt, at der kommer nye øjne og friske kræfter til. Venstre vil arbejde for en økonomisk politik, der fortsat formindsker skattetrykket. Vi vil arbejde for større tryghed for den enkelte borger, større valgfrihed for den enkelte borger. Og inden til sidst, så vil vi arbejde for, at Ishøjs omdømme forbedres generelt. Tak. Poul Erik Christensen, vi siger tak til dig. Den næste, det bliver så Christian Nedergaard fra Fremskridtspartiet. Og tro mig, om der ikke kommer til at stå et sæt bag på sydkysten her. Jo. No. Min sand. Værsgo, Christian Nedergaard. Tak. I dag er Fremskridtspartiet ikke repræsenteret i byrådet. Det vil vi selvfølgelig gerne. Og derfor vil vi arbejde for det, vi kalder for den størst mulige personlige og økonomiske frihed for det enkelte menneske i dens daglige tilværelse. Og Fremskridtspartiet vil selvfølgelig være kritisk over for kommunale udgifter, men sagligt vurderer nødvendigheden af udgifter, for dem kan man jo ikke undgå. Og der vil selvfølgelig kritikken, den vil gælde på alle områder, men vi vil også være saglige. Kommuneskatten, som vi alle betaler, og afgifter, som er pålagt erhvervene, dem mener vi, der bør opkræves med et betydeligt mindre beløb, end de gør i dag. Det skal kun være, hvad der er højst nødvendigt for, at kommunen kan fungere på en rimelig måde til glæde for borgerne, uden politisering. Kommunen den skal ikke engagere sig i nogle store dyre projekter, der tit kun er ren prestige for enkelte, både enten i eller uden for kommunen. Fremskridtspartiet vil arbejde for, at vores ældre, det gælder ikke bare vores ældre, det gælder egentlig alle, der har brug for en hjælp, de skal kunne vide, at der er hjælp at få, uden smålighed og uden bureaukrati. Den skal bare være der, når tiden er der. Fremskridtspartiet vil også arbejde for, at den tendens, der har været i tiden til bare at opskrive mere eller udskrive større skat, at den må stoppe. Det kan ikke jævne, vi må alle til at tage vare på den fælles fremtid, ellers så ender vi jo ude i et ragnarok. Så derfor økonomien er for Fremskridtspartiet en vigtig ting til at komme videre. Hvis ikke vi har styr på økonomien, så har vi ikke styr på noget som helst. Og det er derfor, at så skal man op på mærkerne nu. Tak. Det passer lige på en række. Den næste, jeg vil have godt for det, der sidder ja, ja. Den næste er Niels Borg fra Socialistisk Folkeparti, og det er formelt bogstav F. Herre Borg. Ja. Oh. Ja. Det er meget vigtigt for debatten i aften, at tilhørerne gør sig klart, at der er stor forskel på byrådspolitik og det, der foregår på folketingsniveau. Jeg kan allerede høre flere af de talere, der har været her, de mudrer tingene sammen. Der er ting, vi beslutter herude lokalt. SF har i indvandet periode haft 4 mandater, og vi har de gange, hvor der har været uenigheder, været saltet i såret herude. Vi har også opnået nogle konkrete resultater med de 4 mandater, vi har haft, sammen med Venstre og Socialdemokratiet. Jeg vil fremhæve et par stykker af dem. Vi fik den sociale døgnvagt igennem. Det var vores forslag omkring ren bykampagnen, som har sat mange tusind borgere i så i gang med forureningsproblematik og så videre. Og det er også vores fortjeneste, at vi ikke har en stor pompøs kirke stående over på kirkegrunden.
Vi ønsker en demokratisering. Vi er træt af 16 års enevældigt borgmesterstyre. Det er helt nødvendigt med den udvikling, vi er inde i, at man delagtiggør nogle flere mennesker i den demokratiske proces og de ting, der skal udføres i Ishøj. Vi vil nedbryde magtpyramiden på rådhuset og sprede kompetence ud i lokalområder, afdelingsbestyrelser osv. Vi vil aldrig acceptere en udvikling, hverken lokalt eller på landsplan, hvor man vinker farvel til de grupper, der har det sværest. Ishøjs økonomi tegner sig lysere i årene fremover, og det betyder, at vi på de områder, hvor vi har et lavt serviceniveau, må se, hvad vi kan gøre for at rette op på det. Vi vil fortsat arbejde for at fastholde eller nedsætte den personlige kommunale trækprocent, hvis det er muligt. Vi mener, det er de bredeste skuldre, der skal bære de største byrder. Vi vil et Ishøj, hvor alle bliver betragtet som ligeværdige, og vi ønsker et Ishøj, hvor alle har lige muligheder. Tak for det. Den sidste rækkefølge, det er Per Madsen, Socialdemokratiet. Han er jo borgmester her i kommunen, og det skulle være bogstav A. Per Madsen, værsgo. Ja, tak for det. Nu har vi jo hørt, hvordan man bliver vurderet, og det er jo meget pænt sådan set, når det er modstanderne, der siger det. Jeg vil sige, at det samarbejde, der har været i Ishøj Byråd, det har fungeret ganske udmærket, både til den ene og til den anden side. Det er meget få gange, at vi er i en situation i Ishøj, at vi er nødt til at markere meget kraftigt af partimæssige grunde, at der skal være det ene eller det andet forhold imellem partierne. Det er jo ganske rigtigt, som det er blevet sagt, at økonomien spiller en stor rolle, men vi må jo også tænke på, at det var Folketinget, der i sin tid besluttede, at Ishøj skulle være en by, og Ishøj skulle bygges op til det, der kunne minde om en moderne købstad. Og det har vi så prøvet, men vi har jo ikke kunne klare det, undtagen at låne nogle penge, og det bruger vi en cirka 3% af skatteprocenten til at betale af på vores gæld. Vi forventer, at gælden er væk om en 8, måske 10 år. Det afhænger af, hvor meget vi bliver strammet op inde fra Folketinget. Så bliver der virkelig hyggeligt at være i Ishøj, og der bliver råd til endnu mere service, som der taler så meget om, end det vi har i øjeblikket. Men foreløbig sætter vi i Socialdemokratiet tæring efter næring, og det tror jeg er et meget sundt og godt princip. Det gælder alle. Og jeg håber, at vi får en rigtig god debat, og vi får lejlighed til at høre nogle rigtig gode synspunkter, fordi da vi skrev vores partiprogram, så sad vi og lurede lidt. Vi havde jo nået at opfylde det gamle med 130-140%. Så nu skærper vi. Nu skærper vi. Tak for nu. Det passer jo fint. Hermed har politikerne præsenteret sig selv og deres politiske program, og oven på det, så synes jeg, vi skal have vores orkester til at spille lidt musik. You always heard the one you love, the one you shouldn't hurt at all. You always take the sweetest rose and crush it till the petals fall. You always break the kindest heart with a hasty word you can recall. So if I broke your heart that night, it's because I love you most of all. The one you love, the one you should hurt at all. You always take the sweetest rose, trusting, save the fair.
night. It's because I love you most of all. Den politiker, I nu har lyst til. Og hvis I lige rarer at række hånden i vejret, så skal jeg nok styre rækkefølgen heropfra i det omfang, det kan lade sig gøre. Hvem er den første, der skal snakke med politikerne? Dernede. Camilla kommer farne. Og er den næste klar til at markere, så vi kan guide Camilla videre? Jeg vil godt spørge, hvad politikerne har tænkt sig at gøre i den næste fireårsperiode for børnefamilierne i Ishøj. Var det spørgsmålet? Det var spørgsmålet. Børnefamilierne i Ishøj. Hvem vil lægge ud med at svare? Per Madsen. De har som sædvanligt vores største bevågenhed, og vi vil fortsætte med at sikre, at de institutioner, der er nødvendige, og de familieplejer, der er nødvendige, at det bliver etableret successive efterhånden, som vi ser behovet stiger. Jeg kan sige, at vi lige i øjeblikket arbejder med en udvidelse af en af vuggestuerne, sådan at vi kan eventuelt udvide sig en vuggestue, men også måske en ny etablering. Vi gør ikke som de andre kommuner venter til der mangler 300. Vi gør det nu. Ebbe Sørensen, du markerede før Bent Hansen. Hvis man ser på, hvor meget kommunen er gået ned i indtægt, fordi man vil lave en skattenedsættelse, som i øvrigt ikke giver ret mange penge. For folk med en almindelig indtægt, så bliver det, hvad der svarer. Der sparer de til næste år i skat, hvad der svarer til en pakke cigaretter og en æske gajoler. Man skal op på 600.000 i indkomst for at spare 100 kroner om måneden. Hvis man i stedet for at lave den skattenedsættelse, og hvis man i stedet for den grundskyldsnedsættelse, som heller ingen kan mærke, som blev gennemført sidste år, havde lavet det gå ind på daginstitutionstaksterne, så kunne man faktisk have tilbudt gratis daginstitutioner for alle i Ishøj til næste år. Det var en af de ting, som vi vil arbejde på. 1.800 kroner, den søskendemodulation, som er blevet gennemført, er en udmærket ting. Men 1.800 kroner var tungt i en almindelig families budget. Og vi vil gøre det sådan så, hvis ikke man vil være med til at lave gratis daginstitutionstakster,
at det bliver de dårligst stillede, altså dem med de laveste indtægter, der først kommer ned i pris for daginstitutionerne. Det er et af de forslag, som vi vil slås hårdt for i de kommende fire år. Tak til Ebbe Sørensen. Så var det Benny Hansen, konservativ, der markerede. Der har været total enighed, også i de sidste fire år, omkring den politik, vi har ført for dag, eller for de unge familier og for Ishøjs øvrige borgere. Og det skyldes, at vi har et andet mønster end for eksempel Søllerød eller Gentofte og andre steder. Hvis vi sætter daginstitutionstaksterne op i kommunen, så straffer vi de unge par, der er i arbejde. Dem, der ikke tjener noget, de får som regel det hele dækket. Så vi har valgt at støtte de ordninger, der er lavet i kommunen, og har arbejdet for en god, sund institutionspolitik, for lave takster, så vores familier kan hænge sammen. Vi har fået gennemført i sidste periode nogle fleksible åbningstider i dagplejen. Socialdemokratiet var imod i starten, men det lykkedes at få flertal for det. Vi har på det seneste foreslået en række andre forslag, også til støtte for fritidsaktiviteter for familierne. Socialdemokratiet sagde nej ved budgetmødet, men har nu fået det med i deres valgprogram, som det, de vil arbejde for. Så det glæder os meget. Men vi vil gøre meget for institutionspolitikken, og heldigvis er der bred enighed om de initiativer, der har været taget og bliver taget i 90 på det område. Tak til Benny Hansen. Så er der Erik Mikkelsen, og det er efter Niels Borger. Der er to Der er to hovedproblemer i daginstitutionsområdet. Det ene det er, at man i 1980 fyrede stort set samtlige pædagoger, fordi der var nogle samarbejdsproblemer. Pædagogerne de tillod sig nemlig at klage over de dårlige arbejdsforhold og de dårlige normeringer. Og det var så et eksempel på personalepolitikken i kommunen. Det lider man stadigvæk under den dag i dag, nemlig ved, at der desværre er alt for mange uuddannede ansat i stillinger, som skulle være besat af uddannede pædagoger. Det er et problem for alle forældre i kommunen. Daginstitutioner er nemlig mere end bare det at aflevere sit barn på en parkeringsplads til en eller anden bestemt pris. Derudover er der det særlige problem for indvandrerne, at man også på det her område, der tydeligt viser, at man ikke anerkender, der findes andre kulturer end den danske, hvad det så ellers er for noget. Det kan vi måske komme ind på senere i løbet af dagen. Men det, at man for eksempel beslutter, at de indvandrerbørn, som nu går i institutioner, skal spredes, så der højst er en på hver stue, altså at man gør alt, hvad man kan for at usynliggøre indvandrerne, at indvandrerbørnene helst skal lære, at der er noget forkert ved dem, det er det andet hovedproblem i daginstitutionsproblematikken. Altså fyringen af de uddannede, og det, at man usynliggør indvandrerne, det er hovedproblemet, så vi vil prøve at gøre noget ved i næste periode. Efter Erik Mikkelsen, så er det Niels Borger. Værsgo. Det er helt klart, at vi har et nogenlunde rimeligt serviceniveau med hensyn til, at forældrene kan få passet deres børn i Ishøj. Men det er langt fra problemfrit. Hvem husker ikke, da man lukkede Kastanien, daginstitutionen Kastanien, på trods af nogle vældige forældreprotester? Vi foreslog i stedet for, at man lukkede en stue ned på daværende tidspunkt på de store institutioner, da der var en kolossal opbakning fra forældresiden omkring Kastanien. Så sent som i dag har byrådsmedlemmerne formoder, at jeg har fået et brev fra nogle forældre oppe i Ishøj, som skriver, at der faktisk mangler 15 institutionspladser på dagpleje, eller på vuggestueområdet. Helt gnidningsfrit går det altså ikke, men der kan jo være nogle hurtige omsving i antallet af forældre, der søger plads til deres børn i daginstitutionen. Det er altså ikke problemfrit, det her. Vi ved, at vi har nogle af de ringeste normeringer, personalnormeringer overhovedet i Københavns Amt. Det er en af de ting, som vi synes, man burde rette op på. Vores søskendemoderation, som vi har fået indført, det er vi helt sikre på, at det er os, det er SF, der har presset Socialdemokratiet til at give efter. De havde deres ordning, vi havde vores. Men det er rigtigt, at når man har flere børn i daginstitution, man så selvfølgelig får noget rabat på det, fordi taksterne er simpelthen rigtig høje. Vi har ønsket at lave enhedstakst på området. Vi har ønsket at følge det eksempel, som man har i Albertslund. Vi mener ikke, det kan være rigtigt, at forældre skal betale særskat for at få deres børn passet, fordi sådan opfatter vi det. Vi siger enhedstakst, og vi siger, i det budgetforslag, vi er frem for 90, så sagde vi 800 kroner, uanset om det var vuggestue, dagpleje eller børnehave. Det er noget, vi fortsat vil slås for i den kommende byrådsperiode. Tak til Niels Borger. Så er det Christian Edergaard fra Fremskridspartiet. Vi i Fremskridspartiet mener selvfølgelig også, at der skal være mulighed for at få passet sine børn, hvis man har et arbejde, og man skal passe. Ellers kan man ikke tjene penge. Det ligger helt klart.
Så der må være muligheder. Men institutioner, de koster penge, de er dyre. Og hvis man skal spare, hvis vi skal tale økonomi, så er vi også nødt til at tænke på den side af sagen. Så derfor har vi den opfattelse, at børnene kan komme ud i almindelig dagpleje til en dagplejemor. Det vil være ganske udmærket. De har som regel selv opdraget børn. De ved godt, hvad der drejer sig om. Og det er egentlig ikke noget, man skal foragte. Det burde man nok tænke lidt mere over. Det mener vi i Fremskridspartiet. Per Madsen har markeret for en kort bemærkning. Ja, jeg vil da gerne sige, at selvfølgelig har vi modtaget denne pæne henvendelse fra nogle forældre, og vi har med det samme undersøgt, hvad det drejer sig om, og det viser sig, at der er ét barn af de 8, som er nævnt, som står lige for at skal have, men endnu ikke i dag havde fået besked. De øvrige skal have om et stykke tid, når deres barselsorlov slutter. For de øvrige, dette barn var på 7 måneder, de øvrige er på 3,5, 4, 2,5, 3, 1 og 4,5 og 5 måneder. Vi har fået på tingene, venner. Grete Thorning-Schmidt har markeret som den sidste. Næst sidste. Det er meget simpelt sagt. Det er meget simpelt sagt. Vi ønsker en nedsættelse af taksten for børnehaver, vuggestuer og dagpleje i takt med bedring i økonomien. Slut. Den her intro. Det var kort, og så går vi over til Poul Erik Christensen fra Partiet Venstre. Vi har nogle fortræffelige institutioner i Ishøj. Jeg har selv haft to børn der igennem flere år, og de blev passet godt. Vi mener, at der bør gives borgerne mulighed for selv at passe deres børn, og dermed eventuelt give dem et økonomisk tilskud til det. Ja, det gør vi også. Det var et spørgsmål om daginstitutioner. Og der er en, Camilla, hvis du drejer rundt 180 grader, så sætter en dame med fingeren i vejret. Og man må gerne sige, hvad man hedder, hvis man har lyst. Kan vi ikke få nogle spørgsmål direkte? Hvorfor det? Det er alt for mange, der skal svare. Jeg hedder Helle Thorning-Schmidt. Og jeg synes, det er dejligt, at vi har fået Camilla til at give mikrofonen videre, og så har jeg lidt lyst til at bemærke, at der kun sidder en eneste kvinde på podiet deroppe. Og det synes jeg, der er værd at tænke lidt over for os kvinder. Det næste, jeg vil spørge om, det har egentlig ikke noget med det at gøre, men det drejer sig om et dødsens alvorligt spørgsmål, som I alle sammen også har berørt. Undtagen borgmesterne, det synes jeg egentlig var rimelig arrogant. Det drejer sig om indvandrerne. Og det drejer sig om, at der siges selvfølgelig, at vi skal, fra de konservative side, at vi skal have en kommune, som lægger vægt på, at alle borgere bliver behandlet godt, men vi skal da lige sige stop for den del uden for kommunen. Og så synes jeg, at vi skal tænke over, hvad er det for et menneskesyn, som ligger til grund for det her? Og jeg synes især, at vi skal tænke på det menneskesyn i sammenhæng med nogle af de ting, Per Madsen er blevet citeret for i aviserne inden for de sidste 2 år, som har været, hvad jeg vil sige, et meget absurd menneskesyn. Og jeg vil gerne have klar besked for de partier, som tager afstand for en del af de ting, som er kommet fra Per Madsen med hensyn til indvandrerpolitikken herude. Udover det kunne jeg godt tænke mig at vide noget om de visioner, som ligger for de partier, som så tager afstand, om hvordan vi egentlig skal få Ishøj Kommune til at fungere, når det er, at vi har en kommune, der i virkeligheden har en meget høj indvandrerprocent, og man godt kunne forestille sig, at det på et eller andet tidspunkt kunne give nogle konfrontationer mellem indvandrerne og dem, som man kalder danskere. Det er et seriøst spørgsmål, som kræver meget seriøst fra. Ja, tak. Det er jo klart, det er jo en lang affære, hvis vi skal hele rækken igennem igen, fordi jeg ved, der sidder mange, som meget gerne vil stille nogle spørgsmål. I første omgang, både Niels Borger og Mikkelsen har markeret, men jeg mener, den gik på Per Madsen. Jeg synes, du skal komme med et kort svar på noget af det, der blev rejst. Ja, det vil jeg da meget gerne. Jeg vil sige, at hele debatten er startet for at få fokus på denne problem. Det kan ikke være meningen, at denne lille kommune skal komme i en situation, hvor det bliver for stor en koloni af en bestemt nation. Her tænker jeg på tyrkerne. Og man kommer altså ikke igennem den danske medieverden, undtagen at man taler ud om tingene og prøver på at få alle mennesker til at lade være at putte problemerne ind under gulvtæppet. Jeg gør det for at hjælpe indvandrerne. Derefter er det Niels Borger fra Socialistisk Folkeparti. Når man har brugt så mange kræfter på den her sag, som vi har i SF, for at finde en balance, for at gennemskue løgnene,
og for at melde ud med, hvordan vi kan få et samspil i gang i Ishøj Kommune med den befolkningssammensætning, som vi nu engang har, så har det været rystende at se, hvor meget politisk plat man har prøvet at spille på indvandrernes, for indvandrerspørgsmålet. Det er næsten træls at skulle gentage bare et par af de ting, Per Madsen har sagt, men jeg vil alligevel gøre det. Fordi det viser, hvilken overdrev vi har været ude på. Han påstod, at de nassede på de sociale kasser. En undersøgelse fra Ishøj Kommune viste, at det var løgn. Der er ikke flere indvandrere, der får bistandshjælp, end der er danskere. Han påstod, at indvandrerne fik flere deforme børn på grund af indgifthed. En undersøgelse, hvor man fra Sundhedsstyrelsen undersøgte samtlige fødsler i det her land fra 83 til 87. Det var 260.000 fødsler, viste, at heller ikke denne påstand havde noget på sig. Man besluttede bombastisk for, at man skulle spille stærk mand, og nu skulle der ikke være mere end 30% indvandrerelever i skoleklasserne. Så nogle ting kan man selvfølgelig ikke beslutte. Det fik vi bekræftet via en forespørgsel i Folketinget til undervisningsministeren. Der er meget mere, man kunne aflive af de myter, som Per Madsen har kørende rundt i sit hoved. Jeg vil sige omkring hele det her spørgsmål, at det er meget, meget vigtigt, at Ishøjs borgere forstår at skelne mellem, hvad de politiske partier vil på folketingsplan, på folketingsniveau, for det er der, man laver lovene. Og så erkender alle sammen, danskere og indvandrere, at vi er nogle gange dem, vi er i Ishøj, og det vil vi være ved med at være, så langt øjet rækker. Når Per Madsen råber i ørkenen, så gør han det, fordi de synspunkter, han har vedrørende indvandrere, de er ikke passende i Socialdemokratiet. Socialdemokratiets ledelse har ikke lavet andet end at lægge afstand til Per Madsen. Han kan altså ikke komme igennem sit eget parti. Jeg ved sådan set ikke, hvor han skal gå hen for at komme igennem med hans politiske holdninger til indvandrerne. Men det er ikke Socialdemokratiet. Det han opnår, det er at smadre de tilløb til integrationsprocesser, som der har været hele tiden i Ishøj. Indvandrerne i Ishøj er jo fordansket i meget forskellig grad. Det at være dansk, tror jeg, som ikke er indvandrere, nogensinde vil kunne forstå til bunds, ligesom danskere ikke vil kunne forstå, hvad det vil sige at være indvandrere. Men rent faktisk, så er dette med, hvor mange indvandrere vi har i Ishøj, det er jo noget af et spøgelse, fordi 60% af indvandrerne, eller de sproglige mindretal, som vi siger i SF, de er under 25 år. De har været igennem den danske folkeskole, og taler selvfølgelig dansk. De har tilvænnet sig en dansk livsstil i større eller mindre grad. Ja, det lader til at være byrådspolitikernes aften på en eller anden måde. Jeg hedder Marianne Voldris, og jeg sidder også i byrådet. Og jeg vil godt spørge dem, Benny og Per, for nu at sige det, der er så skide forarvet over, at indvandrere, de gifter sig med indvandrere. Hvem fanden skulle de egentlig ellers gifte sig med? Ville I lade jeres døtre gifte sig med en indvandrer? Hvor mange af de her tilstedeværende danskere ville acceptere, at deres datter giftede sig med en indvandrer? Og hvis en dansk pige tillader sig at snakke med en indvandrer nede på torvet, det har vi hørt om i hvert fald massevis af gange, så skal der nok være en eller anden skidefuld dansker, der kommer og siger, hvad skal du med vores piger? Det synes jeg ikke er særlig rimeligt. Så vil jeg godt spørge de herrer. Ja, alle sammen, hvad vil I grunden gøre for kvinder i al almindelighed? Og jeg vil godt spørge Per og Benny, som har så travlt med, hvor synd det er for indvandrerkvinderne. Hvem tror I egentlig, der gav de danske kvinder deres frihed? Tror I, det var mændene? Tror I, det var fordi, vi fik lov til at gå ud? Gud var det ej. Det var fordi, vi selv gjorde op med de fordomme, vi havde inde i os selv. Frihed, det er ikke noget, man får. Det er noget, man tager. Og hvis indvandrerkvinderne vil have frihed, så kommer de selv til at gå op med de fordomme og myter, der er inde i dem selv. Vi kan støtte dem, men frihed, det er ikke noget, der er nogen, der forærer en. Det er noget, man får ved at tage det.
Det var Marianne Voldris, der holdt en tale og stillede spørgsmål til Per Madsen og Benny Hansen. Og Benny Hansen, start du. Jeg var meget glad for Marianne Voldris spørgsmål. Og jeg var meget glad for, at der var så mange, der klappede af hende. Men jeg kunne ikke lade være med at tænke på, hvorfor er indvandrerne hovedsageligt her i aften kun repræsenteret ved fædre og brødre? Hvor er søstrene? Jeg vil godt have lov at sige til jer, at jeg kan også blive træt af den diskriminering af kvinderne, som vi er vidne til. I 1915 var det nemlig sådan, at de danske kvinder fik deres stemmeret og deres ret til at komme i offentlige forsamlinger. Og jeg synes, at du har fuldstændig ret, Marianne, at der var mange kvinder, der gik foran, men de kunne jo ikke, da de ikke havde stemmeret, klare det alene. Så der var altså nogle mænd, der i de lovgivende forsamlinger sørgede for, at kvinderne fik stemmeretten. Det må vi jo ikke glemme, selvom det er svært for dig at acceptere det. Med hensyn til, hvad vi vil gøre, så vil jeg da gerne sige, at i mit fremtidskatalog for Ishøj, der står der et beløb imellem 0,5 og 1 million. Til kvindernes brug i denne kommune. Det er nemlig beregnet til dem, der er i den vanskelige situation, at de skal til mammografi, altså have undersøgt deres bryster for kræfttilfælde. Disse kvinder har mange store problemer med at komme ind på hospitalerne, komme på klinikkerne og nå igennem. Og jeg vil gerne have lov at stille det forslag sammen med den socialdemokratiske gruppe, at vi indkøber apparaturer til de praktiserende læger i Ishøj, der så kan få et kursus i at betjene det, og det vil vi som mænd også gerne betale, sådan at kvinderne i Ishøj ikke skal løbe spidsråd fra det ene hospital til det andet, for at komme ind og få disse undersøgelser foretaget så hurtigt som muligt, for det er jo alles ønske. I spurgte, jeg svarer. Og så bliver det Benny Hansen, og det bliver det sidste svar i denne her omgang her, for så skal vi i gang med noget helt andet nemlig. Værsgo, Benny Hansen. De to sidste kandidater fra SF-listen, de har givet mig ganske udmærket lejlighed til at svare på nogle meget væsentlige ting. Lad være med at falde for deres medmenneskesnak, fordi at det er noget plader. Det, det drejer sig om her, det er, at tingene skal betales. Vi vil gøre noget for jer, der er her i kommunen i øjeblikket. Lad være med at falde for det der. Spørg, gå i kød på Erik Mikkelsen bagefter og sig, hvad vil han så med resten af kommunen i øvrigt, når han er færdig med at snakke om det her. Jeg er ked af, at debatten tager så lang tid, men I spørger selv. Og det er SF, og det er Erik Mikkelsens liste, der er med til at skabe disse konfrontationer. Vi andre vil overhovedet ikke. Vi vil løse problemet. De vil snakke om det. De prøver at skabe sig en økonomisk platform. Vi vil undgå sociale tabere, og det gør vi kun ved at gøre de ting, som vi er i gang med i øjeblikket. I 1983 blev udlændingeloven liberaliseret, og for en måned siden godkendte vores samlede konservative folketingsgruppe et udlændingeoplæg, som går på en øget støtte til dem, der trænger til det. FN's flygtninge og andre, som trænger til det, men ikke disse luksustilvandringer, som vi altså har set, og som selv Ole Espersen, efter han har læst vores forslag, kan godt se, at han er parat til at stramme reglerne om familiesammenførsel i udlændingeloven igen, så vi når tilbage til 1983 niveau, fordi reglerne, der blev ændret i 83 i en god retning på mange områder, var slet ikke beregnet til denne naive og tossegode indstilling, som Erik Mikkelsen blandt andet har. Kom bare til os, luk op. I er ikke i aften på noget tidspunkt hørt, hvad SF, kommunisterne eller indvandrerlisten vil gøre ved, at vi om få år har 50% elever på Strandgårdsskolen, der starter i første klasse, som ikke kan dansk. Kære venner, de sidder her, kom bare til landet. Selvfølgelig så kan de håbe på nogle stemmer på et eller andet tidspunkt. Men at de der tossegode og naive, det falder I da ikke for, vel? Nu kan I se, han står og nikker igen. Det er blevet spurgt 3 gange. Vi har ikke fået lov at svare. Vi har ikke fået lov at svare overhovedet. Han står Herr Mikkelsen, tag det roligt. Du må godt få lov til at svare.
Vi har overskrevet tiden nu her, og du får et minut, og så får Niels Borg et minut, og Ebbe Sørensen får et minut. Så mener jeg, at I har fået den tid, I skal have. Værsgo. Og det er selvfølgelig helt umuligt at nå at svare på de der håbløse angreb på et minut. Jeg får også kvalme over at høre, når mænd de skal forsvare de der indvandrere. Jeg vil nøjes med et konkret eksempel, som illustrerer alt det der hykleri. Det er faktisk sådan, så der også er indvandrerkvinder, som bliver skilt og står lige pludselig måske i en tvangssituation. Og der har jeg personligt, nu ved jeg godt, jeg er en dårlig advokat, siger Jørgen Jølund, men der har jeg personligt været med til en sag, hvor en kvinde, som var alene med 4 børn, hun fik den besked op på bistandskontoret, at hun kunne flytte på kvindehjem, og børnene kunne flytte på børnehjem. Det var den konkrete hjælp, man gav til en kvinde i nød. Det er Per Madsens varme hjerte for de indvandrerkvinder der. Og sådan vil det være stribe på stribe, når de der tilfælde kommer. Der er ikke tid til det nu. Lad være med at tro, at fordi en er borgmester, at så er det en sandhed, han siger. Tak til Erik Mikkelsen. Niels Borger, 1 minut. Værsgo. Ja, det er ved at være sidst på aftenen, så kommer Benny Hansen altid på tynd is med de her indvandrerspørgsmål. Jeg sagde til min indledning, at man skulle være nøje skelne mellem, hvad der var Ishøj lokalpolitik, og det er derfor, vi sidder her, og hvad der er landspolitik. Vi har i dette land 2,8% udlændinge blandt os, totalt set alle steder fra i hele verden. 142.000. Jeg kan så sige, at vi har 250.000 danskere i udlandet, men det er en anden ting. Vi har en af de laveste procentsatser af udlændinge i Danmark overhovedet i Europa. Der er ingen grund til at tro, at det bliver anderledes. Og jeg kan ikke lade være med at sige, at Benny Hansen og hans konservative kammerater i arbejdsgiverforeningen og andre steder, den jubel, de udviser for EF's indre marked, når det kommer til det grænseløse Europa om 3 år. Vi har siden 73 haft et indvandrerstop. Alt, hvad man kan få til Danmark på familiesammenførende, det er børn under 18 år og en ægtefælle. Og så forældre over 60, hvis man selv kan forsørge dem. Alle disse tal, vi hører om, hvor mange tyrkerne bliver til osv. osv., det er også igen skræmmebilleder. Selvfølgelig bliver de danske, alle ved, der gider at sætte sig bare lidt ind i det her, at det tager 3-4 generationer, før at man kan tale om, at en befolkning, der kommer andet sted fra, at de er rimelig integreret. Niels Borg, alle disse skræmmende tal betyder, hvis man regner videre på det, så er der om 93 år 100 millioner tyrkere i Danmark. Og så det er fandme mange, og hvem tror dog for fanden på det? Ebbe Sørensen. I Berlin er de gudskelov ved at lave så meget hul i muren, så folk kan flytte derhen, hvor de vil. Benny Hansen han er tilsyneladende ude på at styrke Danmarks grænser, så han kan forhindre folk i at flytte derhen, hvor de vil. Han spørger, hvad vi skal gøre ved spørgsmålet om 50% indvandrere i skolerne. Den første betingelse er, at vi sikrer, at danske og indvandrerbørn møder hinanden i daginstitutionerne. Der må gøres en stor indsats for at sikre, at indvandrerne anser børnehaverne og vuggestuerne for et godt sted for deres børn at være. Men har vi de vuggestuer, har vi de børnehaver, og har vi dem til en pris, som folk kan betale? Det er en af de væsentligste ting, man kan gøre for at sikre, at børnene får en god start. Tak til Sørensen. Og så tror jeg, at vi skal lade vores orkester komme med nogle toner ud i det her store lokale, hvor vi kan slappe lidt af oven på debatten. Værsgo. We'll be right back.
lavede det her prøvevalg. I lavede prøvevalget. Og der er jo sådan cirka 200 mennesker samlet herinde i aften, og jeg kan godt sige med det samme, der var kun én, som ikke ville stemme. Så han eller hun er nu blevet nævnt. Men der var mange andre, man gerne ville stemme på, og vi kan jo tage den bagfra måske. Venstre opnåede 4 stemmer her i aften. Fremskridtspartiet nåede 7 stemmer. Undskyld, 5 stemmer. 5 stemmer. Og så når vi frem til Kommunistiske Parti, Ebbe Sørensen. Du fik 9 stemmer, Ebbe. Jeg vil godt have lov at takke aktivisterne for et godt arbejde. Og Det Radikale Venstre fik 10 stemmer. Det Konservative Folkeparti fik 24 stemmer. Fælleslisten mod Fremmedhad fik 38 stemmer. Socialistisk Folkeparti, de fik 40 stemmer. Og Socialdemokratiet fik 63 stemmer. Og dermed kom Socialdemokratiet jo på førstepladsen. Men jeg kunne godt forestille mig, at der kunne være nogle kommentarer til det. Og jeg synes egentlig, at vi skal lade Venstre komme med den første kommentar, hvis du vil. Ja, tak. Vi er naturligvis glade for det store antal stemmer, vi har fået. Og som jeg sagde i starten, så vil vi, hvis vi kommer i byrådet, hvad vi jo selvfølgelig gør, arbejde for en økonomisk politik, der formindsker skattetrykket. Det har vi ikke hørt så meget om i aften. Men vi mener, at det kan vi gøre ved at lade brugerne stå for styringen, blandt andet af vores institutioner og dermed også administrationerne. Vi kan godt give idrætten et fast tilskud, således at de selv kan administrere pengene. Og i hele taget, så ønsker vi mere decentralisering. For vi mener, at det er en fornærmelse mod skatteborgerne, hvis ikke pengene bliver brugt lige så effektivt, som hvis vi selv havde tjent dem. Tak. Fremskridtspartiet, du fik 5 stemmer. Værsgo. Ja, tak for det. Vi er glade for de 5 stemmer, men vi håber, vi får flere, når valget kommer. Men jeg vil da ønske Socialdemokratiet til lykke med dem, de har fået. Så har det jo altid været her. Ishøj Kommune har været socialistisk og med socialdemokratisk flertal, der egentlig har kunnet gøre, hvad de har villet. Men uanset dette faktum, så er det altså ikke lykkedes at opnå en rimelig løsning af arbejdsløsheden, de unges problemer og i vores indvandrers familiers forhold. Der er ikke nogen af de ting, der er blevet løst, selvom man har kunnet gøre det. Så er det problemer, der må gøres noget ved fremover. Det må gøres ved noget målrettet opsøgende arbejde, og det må være både i og uden for kommunen, og så må det have perspektiv for fremtiden. Man kan ikke have lappeløsninger på det der mere. Kommunen, den skal heller ikke ud og lave et aktivitetshus. Det er ikke noget, Fremskridtspartiet går ind for. Der er et stort, dejligt foreningsliv her i kommunen, og der må være masser af lokaler, som man ved små udgifter og uden nogle urimelige ting kan få indrettet, så de kan bruges af borgerne. Og hvor der er mulighed for at få bygget nogle boliger, så går vi også ind for, at man bygger boliger, men det skal må være i en lav bebyggelse, sådan at der bliver luft og lys omkring det. Vi har rigeligt med tæt bebyggelse. Jeg synes ikke, der kan være mere af den slags i Ishøj, så det må være en rimelig lav bebyggelse i andelsform eller de der sådan selvejerform på en eller anden måde, så folk selv har et vist ansvar for det, de har med at gøre i deres bolig. Og vi mener egentlig også, at skatteprocenten, den kan udmærket sænkes. Der er et meget stort serviceniveau her. Det kan godt klares, uden at det egentlig vil gå ud over nogen. Så kan man godt tillade sig at skære lidt ned på det. Blandt andet, jeg kunne forestille mig, at det store hus, det blev skåret lige tværs igen. Så var der jo ikke så mange etager på. Jeg vil garantere for, at man kunne få det samme serviceniveau ned i de 4 etager som i de 8. Og så nogen som forvaltningscheferne, jeg ved ikke, om de har budgetansvar her i Ishøj, men ellers så burde de have det. Og så har egentlig, som vi også i vores indledning har sagt, arbejdsløsheden, de unges problemer, det er ting, som der må løses.
miljøet, det har vi alle sammen et ansvar for. Det kan vi ikke komme udenom, og det må vi værne om. Og det gør vel Fremskridtspartiet selvfølgelig også gøre, hvis vi kommer ind. Men forløbig, så er det jo altså det her, er det Socialdemokratiet, og vi må håbe på, at nu gør de noget ved det, når de har fået de mange stemmer. Vi vil selvfølgelig bakke dem op på alle de forhold, hvor vi kan, og hvor vi mener, at det er godt. Tak. Christian Edergaard, vi siger tak til dig, og du fik så taget lidt længere, end vi havde beregnet, men det er så fint nok. Værsgo, Ebbe Sørensen. Det synes jeg lyder meget passende. Det er ikke hver dag, at vi står i den situation, at kommunisterne får lige så mange stemmer som Venstre og Fremskridtspartiet til sammen. Det er vi selvfølgelig meget glade for. Men der er en ting, som vi er endnu gladere for. Det er, at de partier, som vi er valgforbund med, og som altså får vores stemmer, hvis vi ikke kommer ind, eller hvis stemmer vi får, hvis de ikke kommer ind, nemlig SF og Fælleslisten mod indvandrere. Fælleslisten mod indvandrere. Fælleslisten. Ja, ja. Godt. Jeg skulle lige se, om I var vågne. Fælleslisten, nøjes vi med at sige, som vi i valgforbund, vi har faktisk tilsammen fået flere stemmer end Socialdemokratiet, og det er jo ikke et dårligt valg. Men når vi ser bort fra stemmetallene og ser lidt på politikken, så går kommunisterne til valg i Ishøj Kommune på parolen om mere demokrati og mere fællesskab. Fordi vi vil gøre op med den borgerlige filosofi, som går ud på, at alt det, der giver penge, det skal overlades til de private, og alt det, der koster penge, det skal det offentlige tage sig af. Og det lader jeg åbenbart også til, at det er det, der kommer til udtryk, når man vil sælge postgirokontoret og andre ting, som giver overskud. Og nu har Per Madsen i aften fortalt, at når hotellet er kommet i den situation, at skatteyderne ikke længere skal dække underskuddet, ja, så skal det også overhændes til de private. Så han er åbenbart også med på vognen. Vi siger i stedet for, at der skal laves en langsigtet beskæftigelsespolitik. Og der kan laves produktion på masser af områder. Først og fremmest på spørgsmål om miljø. Der er en enkelt ting, man kunne tage fat på. Nu er det opfundet, men jeg er jo ikke opfinder. Der er kaffefilter, der bliver bleget med klor, så de bliver hvide. Og der er kaffefilter, der ikke bliver bleget med klor. Og de kan sælges. Jamen altså, lignende forslag til miljørigtig produktion kunne vi vel også godt sætte i værk her i Ishøj. Vi synes, at man skulle sætte ind over for den slags ting, skabe arbejdspladser og skabe bedre miljø. Vi synes også, at man skulle lave et komposteringsanlæg, sådan som det man har i Vejle. Således at folk kunne komme ind med deres affald på en ordentlig måde, og så kunne der ordentligt købet blive lavet om til muljord, som folk enten kunne hente og komme i potteplanterne, kommunekompost, hvad siger I til den, eller som landmændene kunne smide ud på markerne i stedet for alt det kvælstof. Ebbe, tak skal du have. Jeg skal lige runde af med at sige, at i indvandrerspørgsmålet vil jeg gentage det, jeg sagde før. Vi skal ikke være ens, men vi skal leve sammen. Mere demokrati, mere fællesskab, kryds på liste.dk. Så er der Grete Thorning-Schmidt, Radikale Venstre. Du fik 10 stemmer. Værsgo, du har maksimalt 2 minutter. Jeg vil gerne sige tak for det flotte valg. Det var meget, meget fint. Hvem var det, der manglede? Var der en af jer, der glemte det? Jeg synes ellers, jeg havde styr på jer alle sammen. Det havde jeg så ikke. Det, jeg sværker var her ikke. Det var synd. Det, vi ønsker, det er, jeg skal sige det meget enkelt, jeg tror ikke, jeg kan bruge 2 minutter. Det er frihed for det enkelte menneske. Så bliver det Benny Hansen fra det konservative Folkeparti. Ja. Du fik jo 24 stemmer, Benny. Ja, ja. Ja, der er noget helt galt her. Der er noget helt galt, fordi når jeg har taget partibordene og delt dem op i min beregning før her, så er der et par stykker, der ikke har stemt til de partier, som de hører til i forhold til, som I grupperede. Jeg er glad for, at det ikke er jer, der skal bestemme. Der sidder en masse mennesker udenfor i kommunen, og det er jo så dem, der skal stemme den 21. Men I kan se, når nu vi siger indvandrerparti eller indvandrerlisten for 38%, så vil det måske passe. 38 stemmer, så bliver det jo mange flere eller mindre, hvad siger skolelærerne. Men det her, det er nok en prognose i retning af, hvordan det vil gå om nogle år, hvis vi ikke stopper for den tilflytning af indvandrere. Så hvis I ønsker os at få det tal sænket fremover, så er det også, I skal stemme på. Men kommunalpolitik er smadret let, kære venner. Det er så let. Vi har en kasse, der skal nogle penge ind, der skal noget ud i den anden ende. Vi skal yde noget service. Og prøv at lytte til vores svende her. De sidder til højre for mig i dag, men til venstre for jer, så I kan genkende dem. Prøv at lytte til dem. Det er overbudspolitik. De har ingen løsninger, der holder. Indvandrerlisten har overhovedet ikke noget som helst andet end at tale indvandrere, desværre. Socialdemokratiet kigger på deres budgetforslag. De hiver en million op af kommunekassen næste år for at få det til at hænge sammen. SF vil gerne sætte grundskyldspromillen op. Nej, det er ikke løsningen. Nytænkning, samarbejde, omlægninger i forvaltningen og delegering,
Det er os. Det er os. Og ved I hvad? Ved sidste kommunalvalg stemte hver femte vælger konservativ. Så prøv at kigge jer omkring ved de borgere her. Hvad, hvis det var Ishøjs befolkning, ville hver en ved hver eneste borger stemme konservativ. Og jeg vil æde min... Sådan var realiteterne. Det var ikke engang drømme. 5 sekunder. Jeg vil æde min gamle hat på, at det tal stiger ved valget, og også mandattallet. Så god valgkamp. Efter Bette Hansen, så bliver det Mikkelsen for Fælleslisten mod Fremmedhed. Og Mikkelsen, du fik 38 stemmer. Du markerer dig. Værsgo, 2 minutter. Altså nu er jeg jo ikke, det er jo ikke mig, der har fået 38 stemmer. Der er 38 personer, der er tilkendegivet, de vil sætte kryds ved liste i. Og det er jo en helt anden størrelse. Det siger jeg selvfølgelig, fordi at det er vigtigt at holde fast i, at det her spørgsmål nemlig ikke handler om enkeltpersoners indsats eller noget som helst. Men der er et udtryk for, at der er ved at ske nogle ting i Ishøj. Med udgangspunkt i det indvandrerspørgsmål. Nu er der blevet rettet mange anklager, som det har været umuligt at svare på. Vi vil gerne fra listens side svare på de spørgsmål, der er stillet. Til det aggressive vil jeg nøjes med at sige, at det er klart, at dem, der sidder på magten, de må sige til dem, som bliver trykket mest på, at når de går til modstand, så er de aggressive, så skaber de konfrontation. Det er jo også det, man siger i Sydafrika, når de sorte de rører på sig dernede, så siger man også, at de er skide aggressive, når de gør oprør mod den undertrykkelse, de er udsat for. Denne liste, Fælleslisten mod Fremmedhad, den handler ikke alene om indvandrerspørgsmålet. Jeg vil gerne vende tilbage til det, jeg startede med at sige. Det handler om, det er, at i Ishøj, med udgangspunkt i Ishøj, er der blevet sat fokus på det spørgsmål, som i virkeligheden er vigtigt for langt det store flertal af den danske befolkning, nemlig de næste, som står over for nye angreb. Indvandrerne er en synlig gruppe, hvor det på grund af desværre platte generaliseringer og fordomme og alt muligt andet, er lykkedes at gøre dem til syndebukke. Man har målt, hvor stor er forsvaret for den her gruppe. Hvis ikke der er ret mange, der forsvarer dem, så har man i virkeligheden forberedt et langt voldsommere angreb på den næste gruppe. Og derfor er det ikke et spørgsmål om at isolere kampen mod racisme til et spørgsmål, som kun handler om indvandrere. Det er et spørgsmål om at skabe et fællesskab for danskere og indvandrere, størstedelen af den danske befolkning, i hvert fald de danske arbejdere og ligestillede grupper sammen med indvandrerne, i et forsvar for at kæmpe imod den der store havlby af angreb, der basker ned over ryggen på os alle sammen. Jeg er meget glad for resultatet, og jeg er simpelthen heller ikke i tvivl om, at vi nok skal blive valgt ind. Nu er det heller ikke vigtigt for os, hvor mange mandater vi som sådan opnår. Det vigtige for os Mikkelsen, er, at modstanden tusind tak fortsætter. For at have din tid. Tak for ordet. Så bliver det Niels Borger fra Socialistisk Folkeparti, som fik 40 stemmer. Værsgo Niels, 2 minutter. Og jeg skal selvfølgelig sige tak for den tillid, der er vist SF i aften her. Men som andre har sagt, så er der jo flere om at bestemme den 21. Så det er vigtigt for et politisk parti at forholde sig til virkeligheden. Og det er vigtigt for borgerne i Ishøj at forholde sig til Ishøjs virkelighed. Vi lever i en tid, hvor mange ting ændrer sig i en rasende fart på alle planer. Det er både generelt på landsplan, og det gør det delvis også her i Ishøj. Vi har haft en kommunalbestyrelsesperiode på 4 år, hvor den borgerlige regering har gjort, hvad den kunne, for at ødelægge arbejdsbetingelserne ude i kommunerne. Jeg er sikker på, at valgresultatet med kommunevalget her får en hel del at betyde med hensyn til støtteregeringens muligheder for at fortsætte. Vi ser gerne, at den kommer væk. Det må være på tide, at Ishøjborgerne ikke kaster sig ud i grøfter, når vi taler om indvandrerspørgsmål. Det er vigtigt, at vi begynder at tænke konstruktivt og positivt på den måde, at vi igen vender front mod hinanden og finder ud af, hvad kan vi blive enige om, hvad kan samle os. Det er, sådan som debatten også har løbet for sig i aften, stort set kun SF, der står for den linje. Tusinder af os i Ishøj har en meget ens hverdag. Tusinder af os har næsten de samme boligforhold. Vi handler stort set de samme steder. Vi deler den samme dejlige natur og omgivelser. Hvorfor skulle vi ikke i Ishøj alle sammen kunne få det godt sammen? Der er langt mere, vi er fælles om, end ting, der skiller. Vi siger nej til grøftegraveri. Vi går ind for, at man opdyrker de muligheder, der ligger i fællesskabet. SF står for en politik, der samler. Stem efter den 21.
Niels Borg, tak skal du have. Du holdt dig næsten til tiden. Socialdemokratiet, Per Madsen, I fik 63 stemmer her i aften. Ordet er dit de næste 2 minutter. Ja, tak for tilliden. Det er jo det spor, som vi er kommet i siden 1970. Når vi ser tilbage, så er der her til 1. januar kun 6 måneder, hvor der ikke har været socialdemokratisk borgmester i Ishøj i disse år. Det, der har været kendetegnet for at kunne bestride de poster, har været, at man ville samarbejde. Det er jo i et demokrati sådan, at alle skal have de kommunale rettigheder. Det kan ikke nytte noget, at nogen tror, at der er nogen, der skal holdes udenfor. Og derfor har det altid været sådan hos os i Socialdemokratiet, at vi har arbejdet for, at de kommunale rettigheder kom ud til så mange som overhovedet muligt, og vi kunne ikke tolerere, at de kommunale rettigheder de blev forbigået. Hvis at I sidder og tænker tilbage på situationer, hvor I har set eller oplevet noget, der var kommunal magtanvendelse eller lignende, så vil jeg også have lov at sige, at så er der også blevet gjort noget ved det, og så er der blevet skrevet ind. Menneskene er som forskellige, som de jo er. Og vi kan ikke garantere for, at alt kører nøjagtigt efter skinnerne. Men vi gør, hvad vi kan for at sikre, at alle borgere i en kommune som denne her får deres rettigheder. Så jeg vil sige, uanset hvordan I ellers har opfattet aftenen, så kan I stole på, at Socialdemokratiet, de står for demokrati og for lighed og for samarbejde. Og det må være startskuddet til Svend Arns Orkester. Værsgo. Det siger vi også mange tak for. I har givet os noget information, I har givet os en underholdning. Vi har fået lov til at se, hvordan I også er. I er rent faktisk nogle rigtig hyggelige mennesker, det synes jeg. Så på Lokalavisen Sydkysten, Radio Sydkystens vegne, så vil Camilla og jeg sige mange tak for i aften. Kom godt hjem, og husk nu, at der er jo kommunalvalg den 21. november. Tak for i aften.